Velkommen til Åleskov Skole. Vi går lige ind til Jesper. Hej Jesper. Hej Rosa. Hvad laver du? Rosa, jeg sidder lige og laver nogle dagsordner til en masse møder, jeg skal til. Jeg har rigtig, rigtig travlt. Skal jeg hjælpe dig? Det vil jeg være rigtig glad for. Kunne du hjælpe mig med at fortælle lidt om skolebestyrelsesvalget? Ja. Det er jeg glad for. Hvem kan nu hjælpe mig? Iben måske. Hej Iben. Hej Rosa. Vil du spørge mig om noget? Ja. Jeg vil spørge, fordi Jesper har sagt, om jeg vil sige lidt om skolebestyrelsen. Ja, om skolebestyrelsen. Hvis der er nogle forældre, der kunne tænke sig at komme til at sidde der. Ja. Ja. Altså i skolebestyrelsen, der sidder vi jo nogle voksne og fra skolen og nogle forældre. Og vi vil rigtig gerne have flere forældre til at hjælpe os. Og det kan være, at hvordan I børn I har det her på skolen. Så I har det godt og har en god hverdag her. Det kan også være noget med, når der skal ansættes nogle nye voksne og pædagoger, som kan komme og passe rigtig godt på jer og pædagoger. Ja. Så hjælper vi også med det. Så det er sådan nogle voksne ting, vi går og laver der. Men alle tingene for at hjælpe jer. Vil du være med i skolen?